Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag så skal jeg rydde op, og jeg har ryddet en del op, og det er det. Nu rejser jeg mig lige på min YouTube-stol, der plejer jeg at sidde, nemlig. Jeg har en radio, som ikke virker, ud med den, det tænker jeg. Og så har jeg reklame, faktisk. Der er reklame overalt her. Så det skal jeg lige huske at sige. Der er ingen sponsoreringer eller noget som helst. Jeg har også mit tøj, som jeg har haft. Ja, faktisk reklame derover også. Så jeg har faktisk haft gang i noget. Det er helt store. Jeg har lige taget noget kaffe. Og det har jeg tænkt mig at sidde og hygge mig med. Min søster er i København. Sluder. Min søster er i Tyskland. Og ja, så jeg skal rydde op, men før jeg får rydde op, så har jeg skal smide den her radio ud. Jeg har lagt og sovet herovre. Der er lidt yes, sponsorering, eller ingen sponsoreringer i hvert fald. Det der alkohol, det skal ud, for jeg drikker ikke alkohol. Men der er reklame overalt i min lejlighed. Hvis I ikke har tjekket den, så husk lige at gå ind, tag deres kode. Ingen sponsorering overhovedet. Det er noget lort det her. Sådan. Men hvis I ikke har været inde og tjekke min video, så husk lige at gå ind og gøre det. Og her til sidst, der tænker jeg, at husk at gå ind og følge mine venner, som jeg linker ned i beskrivelsen. Tjek beskrivelsen nemlig, der ligger det hele. Og og ind på videoen, der er også mine venner, i hvert fald. Så gå ind og tjek dem også. Men hvis I ikke har set min nye serie, som kører på min kanal, så gå ind og tjek den. Og jeg skal til. Jeg startede i Esbjerg med at lave den første serie. Jeg laver jo en serie på min kanal jo. Så yes, jeg startede i Esbjerg med at lave den første afsnit. Så yes. Men det var normalt meningen, at jeg skulle til været til Aalborg i dag. Men det bliver ikke lige pt i dag, fordi det er noget med penge og sådan noget. Men hvis I er fra Aalborg, eller hvis I er noget, så for en stor by, så skriv besked lige nedenunder. Så læser jeg det måske, eller det gør jeg. Men tusind tak for at I har set med. Det har været super hyggeligt. Nu bliver jeg desværre nødt til at sige, videoen er til ende. Og inden jeg siger mere, så vil jeg sige, at husk at tjek linksene nede i beskrivelsen. Husk at tjek det hele. Og og min nye serie. I skal være glade for, at jeg laver en serie. Ja, det er ikke noget, jeg har prøvet i år. Så det vil jeg lige give mig et kast med. Så de projekter, jeg har gang i, så yes. Men tusind tak, fordi I så med. Det her er Dennis K, YouTuberen, så yes. Men husk lige at gå ind og tjekke det hele, og subscribe endelig. Skriv en kommentar nedenunder, og husk klokken. Og så ses vi igen i min næste video. Kan I have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej alle sammen. Elsker jer derude. Hej hej.